Rideaway præsenterer Bosch underbygningsopvaskemaskine. Opvaskemaskinen i hvid tilhører energiklasse A++. Det betyder, at du skåner både miljøet og din egen pengepung på grund af det lave energiforbrug. Opvaskemaskinens indretning er designet, så det er nemt og hurtigt for dig at få plads til det hele, uanset størrelse og form. Du kan justere højden på den øverste kurv, også når den er fyldt helt op. Og kurven har sammenklaplige holdere, der giver ekstra støtte og optimalt med plads. Her kan du vælge mellem 5 forskellige programmer. Intensiv 70 grader klarer det helt beskidte arbejde, mens Øko 50 grader vasker på en energieffektiv og miljøvenlig måde. En af de bedste funktioner ved denne opvaskemaskine er VarioSpeed. Du skal bare trykke på en knap, så er opvasken færdig på den halve tid. Og du kan være helt sikker på, at dit service er rent, når programmet er færdigt. For hvis der er de mindste rester af snavs, kalk og vaskemiddel i skyllevandet, tilføjer maskinen automatisk ekstra skyl. Denne opvaskemaskine fra Bosch blev udnævnt til bedst i test af Forbrugerrådet Tænk. Hvis du har brug for yderligere vejledning, både før og efter køb, kan du kontakte os på chat, e-mail og telefonen.